velkommen til Pointes i Hadsund. Her har vi mange års erfaring og specialviden inden for dæk, fælge og autoservice. Vi har et bredt udvalg i dæk og fælge, og vores kyndige medarbejdere står klar med rådgivning. Med dæk fra Pointes er hjulene altid gennemtjekket og 100% afbalanceret. Den rette firehjulsboring sikrer lang levetid for dine dæk. Vi tilbyder autoservice af alle bilmærker. Vi reparerer bremser, udstødning, batterier og støddæmpere. På vores dækhotel vasker, afbalancerer og opbevarer vi dine sommer- og vinterhjul. Vi står altid klar med ekspertise og råd. Du er altid velkommen til at kontakte os for et tilbud til netop din bil. Pointes i Hadsund. Kom godt hjem.